Hej så folkens, og velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen her til på kanalen. Velkommen til endnu en video herindefra. Jeg ved godt, det er lang tid siden. Men det er efterhånden ved at være en trend her på kanalen, tænker jeg lidt. Det er sådan lidt, at der går et par uger mellem hver video, og ja, det kan altså ske. En gang imellem, så kommer der altså lige en masse andre ting ind over, og sådan er det altså. Det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Men I skal lige se her, fordi sidste gang, der fik vi afsluttet akvariet, og jeg har fået sat det hele op nu. Prøv lige at se her. Hvor ser det her bare lækkert ud, ikke? Altså nu skal I se, der er fisk i et eller andet sted. Der var lige en enkelt der, kan jeg se. De er alle sammen her. Prøv lige at se, så har vi alle de små fisk herinde. Jeg ved ikke, hvorfor de klumper sig sammen alle sammen på en gang på samme sted. Men det gør de altså. De bliver ikke rigtig spredt ud over det hele. Det er ligesom, hvis jeg smider fisk i herover, så ender de sammen over i en gruppe. Men altså, vi har fået sat akvariet op her, og det ser jo mega godt ud, det her. Det er jo virkelig lækkert. Så det er lidt lir, det her. Men jeg er også ved at udvide min base lidt, fordi jeg skal have lavet en masse ting og sager hernede, så jeg er begyndt at grave lidt ud her. Og det her er rummet, vi skal arbejde på i dag. Det, vi skal lave hernede, vi skal have lavet noget farm, og vi skal have lavet noget Netherworld farm, som vi skal op og køre her. Og det bliver selvfølgelig ikke automatisk, fordi, hey, jeg kan ikke finde ud af redstone. Og sådan er det altså bare. Der er ikke så meget at gøre ved det, så det bliver manuelt. Men det er også Minecraft, det her, så det skal foregå manuelt. Oh ja, sådan er det. Men jeg havde tænkt mig, at vi skulle have Netherwards langs væggene her på begge sider her, og så lige en lille lækker sti ned imellem, så man lige kan gå og sige, nej, hvor ser det pænt ud og alt det der. Og så måske nogle søjler og sådan noget. Jeg ved ikke, om vi får lavet hele rummet færdigt i dag, men i hvert fald til at starte med, så skal vi i hvert fald have markeret tingene op her. Og jeg skal lige se, hvad vil være smartest at gøre her, hvis vi nu sætter dem her, ikke? Hvor meget får vi så? Så får vi været 5 rækker, vi kan give gas på. Det synes jeg, det er okay. Det kan vi godt arbejde med det der. Så der får vi altså lige sat det her op her. Og det gør vi altså hele vejen ned. Det er hele vejen ned gennem rummet her, vi skal have lavet det her. Så vi skal have rigtig, rigtig meget nether wards op at køre her. Fordi jeg kunne godt tænke mig at lave de her røde nether bricks ting. Ja, ikke nether bricks, hvad de hedder. Nether wards klodser der. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Men dem skal vi i hvert fald have lavet. Og dem skal vi have lavet rigtig mange af, fordi dem vil jeg nemlig godt sætte i noget produktion her. Det bliver måske ikke verdens hurtigste produktion, men you know, det bliver lækkert alligevel, fordi sådan er det. Jeg skal tjene lidt diamanter. Alle de andre har fundet en eller anden form for butik at give gas på. Jeg har min stenbutik, men skal vi ikke bare blive enige om, at det der med at sælge sten i Minecraft, det er sgu måske ikke lige den bedste løsning at tjene. Det er måske ikke lige den bedste måde at tjene diamanter på. Så det skal vi have lavet om her. Vi skal have tjent nogle penge her. Er det bare mig, eller ser det skævt ud, det her? 1, 2 der. 1, det ser rigtigt ud. Det ser rigtigt ud, det der. Okay. Det er jo fantastisk. Så gør vi lige det, at jeg lige tager denne her. Lige for at markere. Nu skal vi lige have talt det her op her, så det ser pænt ud. Det vi lige skal have gjort til at starte med, det er, at vi lige skal have markeret, hvor de her søjler skal stå her. Så hvis vi nu lige gør det i hver ende, så laver vi lige lidt søjler hernede, nemlig. Og den skal stå der. Og vi skal også lige have noget lys på den der igen, så. Og det betyder så, at hvis vi nu lige laver en... Kan vi lave en 5 i mellemrum? 3, 4, 5. Og så sætter vi en der. Og det samme gør vi hernede. Og så gør vi det for hver sin ende på den her måde her, nemlig. 3, 4, 5. Så vil det sige der. Og 3, 4, 5. Så vil det sige... Det er jo 4, ikke? Jo, det er 4. Det går ikke. Den skal ikke sidde der. Så sætter vi den der, og så her, ikke? 1, 2, 3, 4, 5, og så der, sådan der, fordi så får vi nemlig samme afstand fra hver side af, så slutter den så her, I don't know. Det kan være, at vi laver sådan, vi kan måske lave sådan en lille gang ind her, kunne vi gøre det? Fordi så har vi også mulighed for at udvide den vej, så hvis vi gør, ser det godt ud, hvis vi gør sådan her, skal jeg lige tjekke. I need to check this, det er lidt vigtigt at lige få det hele på plads fra start af. Sådan, så vi har layoutet på det her. Lad os se sådan der. Og så kører vi den ned der. Sådan der. There we go. Ser det dumt ud? Det gør det. Det ser lidt dumt ud, det der. Så det gør vi ikke. Det var meget rart, at vi lige fik tjekket det, fordi så har vi styr på det. Det er ikke den vej, vi skal. Og det er ikke sådan, det skal se ud. Så vi skal lige pille det her op igen her. Og så smider vi dem her på igen her. Sådan der. Men ja, der har været lidt stille på kanalen her. Og ja, jeg ved godt, jeg har været en slækker. Jeg ved det. Så
Jeg har også fået et par beskeder. Hey, DK, kommer der ikke snart noget video? Eller hvad sker der? Eller hvad er det, du laver? Og det er jo sådan en gang imellem, når arbejdet og andre ting kommer ind imellem, så er det sådan lidt, her man skal lige balancere det hele, og så er det altså, ja, så sker det der med, at man lige kommer til at slække lidt på det ene. Og det skal jeg da beklage, men det er altså sådan, det er. Heldigvis, kan man sige. Heldigvis, så er det ikke noget, jeg skal leve af det her, fordi ellers er det katastrofalt. Så det havde været lidt ærgerligt, hvis det havde været det, der var tilfældet. Men i hvert fald, nu har vi fået markeret det her. Der kommer til at være søjler her. Det kommer ikke til at være de her diorite, som kommer til at stå som søjler. Det bliver det ikke. Så skal vi lige have lagt noget gulv ind, og der har jeg jo været så smart lige at starte ud med det her, og lige få lavet en masse af det her, fordi jeg har jo minet som en sindssyg hernede, ligesom for at få det her rum ud. Så der er det jo rart, at vi lige har en masse materiale, som vi allerede har gjort klar fra start af. Vi har snydt lidt hjemmefra, kan man sige. Se lige, hvad vi fandt her, guys. Vi skal lige se, om det er den rigtige. Det er Silk Touch. Yes, vi skal lige have fjernet det her. Så tager vi lige den der. The motherload of a diamond. Yes. Det der, det er altså, det kan vi godt lide, det der. Det er simpelthen bare, det er noget, der varmer. Det der med, at man lige finder lidt dia, imens man går og småarbejder på noget gulv, ikke? Sådan der. Det er sgu lækkert. Så det gør vi lige. Dem skal vi da lige op med, kan jeg se. Så lad os lige komme op med dem her, nemlig. Så får vi styr på dem, og så kan vi også lige se, hvor mange diamanter vi får ud af det. Fordi jeg har nemlig en Fortune pickaxe liggende oppe i min kiste. Så den skal vi da altså lige... Vi skal lige lure, hvor mange dia vi får ud af det her. Det er altså det er lidt vigtigt. Dia, det er en god ting at finde. Især når man ikke går og miner efter det, så er det altså virkelig, virkelig lækkert. lad os lige se her, hvis vi lige putter den væk der. Og får smidt den ind der. Hvad var det, der var? Der var 7. Dem der smider vi på der, og så tager vi lige vores smukke pickaxe her. Lad os se, hvad får vi ud af det her. Der var en. Der var en mere, okay. Der var lige et par stykker der, så jeg. Hvad fik vi? Ej, vi fik da 15 dia. Det er da udmærket, det der. Så ryger den lige ind igen her. Smukke. Og så skal vi lige have noget mad her. Og så løber vi altså lige hele vejen ned igen her. Tager vi lige turen ud over her, sådan der. Og så lad os lige se, hvordan det er blevet. Det var herinde. Så lad os se, hvordan det ser ud her. Så skal vi lige have lagt det her lækre gulv her. Det er altså... Jeg har det sådan lidt... Jeg ved godt, jeg har sagt det før, men altså det her... Polished granite og alt det her andet, det er det eneste, man kan bruge det her til. Det er til at lave gulv. Det andet, det... Jeg kan ikke rigtig... Jeg har svært ved at finde ud af, hvad fanden man ellers kan bygge med det her granit og diorite. Fordi det bliver sådan lidt... Jeg synes... Det er sgu en grim blok. Det er det altså. Det er en virkelig, virkelig grim blok til at bygge med, synes jeg. Og jeg har svært ved at se, hvad man kan bygge ellers med den her blok her. Eller de her to blokke her. Udover det her ternede skakgulv her. Så jeg har sgu ikke rigtig fundet nogen anvendelige muligheder for det. Men hvis du har en idé til, hvad man kan bygge med det her, så er der i hvert fald åben. Så må man da meget, meget gerne smide det ned i kommentarerne og sige, hey... Hvorfor er det egentlig ikke, du prøver at bygge det her, DG? Hvad er det, du ikke kan? Hvad er det, du ikke kan finde ud af? Så der kan man altså lige smide den ned i kommentarfeltet. Lige give mig sådan en hurtig. Så prøv at bygge det her med dem her. Okay. Nu har vi i hvert fald starten på gulvet på plads, men vi skal også bruge... hvad hedder det der? Er det soul sand, det hedder? Det kan jeg ikke lige huske. Det skal vi lige op og kigge her. Vi skal lige op og lure, om det egentlig er soul sand, man skal bruge til det. Jeg er lidt i tvivl. Jeg kan ikke huske, om det er Soul Sand. Godt høre på mig, det er et stykke tid, siden jeg har spillet Minecraft. Sådan er det altså. Lad os se, hvor var det, vi havde det der Soul Sand hen. Jeg ved, jeg har det liggende et eller andet sted her. Der var noget Soul Sand der. Okay, vi skal nok ned og lige hapse lidt mere Soul Sand i nether. Det kan vi jo lige gøre med det samme. Men vi kan lige prøve at lægge det her ind først. Det var ikke der. Det var herinde. Bare lige så vi får en idé om, hvordan omledes det kommer til at spille og se ud og alt det der. Lad os se her. Hvis vi nu putter det her på her. Det er det der langsomme der, hvor man skal ikke gå i det. Det er no go. Sådan der. Og så smider vi altså lige noget lys op der. Sådan der. Se, så er det planen, at der kommer til at være det her hele vejen ned her.
sådan så vi får en lækker produktion af en masse af det her op at køre. Det tror jeg godt. Jeg tror, vi skal ned og hente noget mere. Det må vi nok hellere lige gøre. Let's go to the nether, som man siger. Lad os tage i underverdenen og se, om vi kan finde noget sjælesand. Eller et eller andet. Kom nu, portal. Kom nu ind. Chip, chip. Alright. Ved du hvad, vi hopper lige en gang på raketten her. Og så skal vi se, om vi kan finde noget soul sand. Har vi noget soul sand? Et eller andet sted her. Der er en masse dejlig soul sand her. Det der, det kan vi lige at se her. Så det skal vi altså lige have samlet op her. Så skal vi bare lige have gravet alt det her lækre soul sand op her. Og vi skal bruge en del. Fordi vi har rigtig meget, som skal fyldes med det her. Og vi har nether wart, det har jeg liggende, så det er ikke noget problem. Der skal vi bare lige have plantet første omgang, så skal den sådan set bare lige høstes løbende, og så fyldes ud. Så det behøves vi ikke at bekymre os om så forfærdeligt meget. Så der går nok lige et lille stykke tid, før vi ligesom har en god produktion op at køre her. Af det her, hvad er det, der hedder, nether warts ting. Lad os se, come on. Det er så ulempe med det her, det er det der med, at man løber så langsomt. There we go. Hvad er vi så op på? En stack? Ja. Vi kan jo lige prøve at tage det her med tilbage i hvert fald. Skal vi se, hvor mange har vi. Vi har to stakke. Let's go. Jeg ved godt, det måske ikke er nok til at fylde det hele, men i hvert fald, vi kan lige få en idé om, hvordan det kommer til at se ud. Og så må jeg skulle lige fylde det sidste op, sådan off-cam løbende. Lad os se. Lad os komme ned i vores lille hemmelige farm her nede under jorden her. Lad os se, hvad vi har fået samlet. Det bliver så lækkert, det her område her. Og så når vi får udsmykninger på væggene, og vi får lavet det hele lidt lækkert hernede, så bliver det altså en smuk farm. Det gør det altså. Sådan der. Og så skal vi have fjernet alt det her. Og sat det på plads. Sådan. Ja. Så skulle nok blive godt det her. Og så der bliver en flot farm. Og det er jo Minecraft det her, ikke? Nu ved jeg godt, alle de andre herinde, de sidder sådan og laver maskiner og alt det der. Men det her, det er jo Minecraft. Det skal jo foregå manuelt. Ellers er det ikke rigtig Minecraft. Ikke alt det der tøseplader med, at man skal trykke på en knap, og så får man høstet tingene og sådan noget. Nej. Det er ikke sådan, vi spiller. Det er ikke sådan, det her det fungerer. Og det er ikke bare noget, jeg siger, fordi jeg ikke kan finde ud af redstone. Så lad være. I skal slet ikke sidde der og være så dømmende. Jeg kan godt mærke det på jer. I sidder bare der og bare, jamen det er jo bare fordi, du ikke kan finde ud af redstone. Du sidder og siger det. Ja, det er det måske. Men det siger vi ikke til nogen. Og sådan er det. Sådan der. Men vi havde sgu lige nok der. Så skal vi faktisk kun bruge, hvad? 3 stacks til at fylde den der. Så burde vi have nok. Lad os lige prøve at løbe op og se, om vi har noget af det her. Hvad er det, det hedder? Nether warts. Ej, mand. Jeg kan slet ikke huske navnene på tingene, mand. Så er det altså ved at være et stykke tid, siden jeg har spillet Minecraft. Lad os lige løbe op og kigge her. Jeg mener, vi har det lidt et eller andet sted. Jeg tror, vi har en halv stack. Hvis jeg ikke husker meget galt. Vi skal også lave det der rum derude på et tidspunkt, men jamen altså. Der er så mange ting, der skal laves. Nej, der var sgu lige en stakker lidt mere. Det var da rart. Okay, jamen let's go. Let's go. Så kom ned og plante det her, så vi kan få det til at vokse, og vi kan få en masse lækre ting ud af det her. Så vi kan få nogle af de her flotte, lækre blokke, som vi kan lave en lille shop med. Og sælge videre, eller få bygget et eller andet fantastisk ud af. Det kunne være rigtig, rigtig lækkert. Hvad kunne man for eksempel, guys, hvad bruger I de her nether warts blokke til? Hvad bygger I med dem? Har du en super god idé til, hvad jeg kan bygge med dem, så er det altså bare med at smide det ned i kommentarfeltet. Og sige, hey DG, prøv at bygge det her ud af nether wart blokke, når du ligesom får nok til at lave det.
så giv gas på det, og så få bygget det. Så smid det ud i kommentarerne, hvis I har en eller anden fantastisk super idé. Husk også at give videoen et like, guys. Husk nu endelig at give videoen et like. Det kan ikke være rigtigt, der sidder 20.000 mennesker på den her kanal, og der kun er 500-400, som sidder og ser videoen af. Så giv dem da lige et like. Det betyder også noget, ikke? Kom nu ind i kampen, guys. Det er vigtigt. ikke noget pres, vel? Ikke noget pres, men I tør... altså, ikke for at sige det, men I tør ikke at trykke på like-knappen. I tør ikke. Jeg siger det bare, I tør ikke. Hvordan man presser folk til at trykke på like-knappen. Yes, søge. Men i hvert fald, det skal vi have lavet også. Dem havde jeg i hånden. Det var det, jeg ledte efter. Så skal vi lige ned igen her. Jeg havde lige glemt, at jeg havde dem på mig. Så lad os lige få lavet det der guld færdigt der, så vi får det op at køre her. Og så skal vi lige have fundet ud af, hvordan vi gør med lys og alt det der, fordi der skal jo være lidt, lækkert hernede, fordi jeg kunne godt tænke mig, der skal noget lys i gulvet i hvert fald, så vi ligesom har fået gangen her lyst op, fordi de her fakler her, dem gider jeg sgu ikke at slå ud og kigge på. Det bliver sgu for grimme. Det gør det. Det bliver sgu for grimt. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Så der skal vi altså lige have givet gas på og få sat noget lys i gulvet og sådan noget. Og der tænker jeg lidt, at det bliver enten glowstone, eller også så bliver det redstone lamps, tingen der. Så det bliver pænt at se på. Og så slipper vi også for de der møgfakler her. De irriterer mig virkelig. Altså det er virkelig en af de der ting, der kan genere mit øje. Jeg har det sådan, når jeg sidder og bygger i Minecraft, så er det sådan som regel sådan noget, så skal det se pænt ud, det skal være ordentligt, ellers min OCD, jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men det bliver sådan et, åh, får du fikset det der, får du nu lavet ordentligt, får du nu til at se pænt ud. sådan har jeg det lidt, og det er også lidt, åh, det irriterer mig også, at jeg har det på den måde, men det skal sgu se pænt ud. Det skal det altså, det skal ikke være pis, det skal ikke ligne pis, og sådan er det altså. Lad os lige se her, har vi noget af... Den der, vi kan så godt få fyldt det hele op sådan løbende her. Det gør vi lige hele vejen hen her. Sådan. Hele vejen der. Og så har vi den. Prøv lad os se, så har vi fået lagt et gulv, ikke mand? Hvis du kigger med mig, så er det altså sådan her, man ligger gulv. Siger det bare. Det skal ikke tage så lang tid. Det er hurtigt, det er nemt. Det er sådan, man ligger gulv. Og sådan er det. Lad os lige se, vi skal lige fjerne det der. Og så får vi altså lige lagt det sidste her. Og så tænker jeg, at resten af gulvet her, det kommer jeg til at lave off-cam. Jeg ved godt, det var en forholdsvis lille hurtig video her fra min side af. Men, jeg tænker, at i næste afsnit, så giver vi gas på at dekorere rummet her. Det tror jeg kunne være mega fedt. Så hvis I har nogle forslag til, hvordan og hvorledes rummet skal se ud, hvad vi skal have op på væggene, hvad for nogle materialer, så er det altså også bare med at gribe kommentarfeltet, og så sige, hey, det der, det ser pisse dårligt ud, det er forkert, det er den forkerte blok, du bruger det ikke. Men så er det simpelthen med, bare med at gribe kommentarfeltet, fat tastaturet, som det hedder, og så simpelthen komme med forslagene dernede, og sige, hey, DG, jeg synes, der skal være det og det på væggene, jeg synes, du skal prøve at bygge et eller andet i væggene, det kan være, I don't know, det kan være et mønster, det kan være whatever. Og sådan er det. Det er altså det, man bruger det til. Altså kommentarfeltet. Og så ses vi i næste video. Hej hej.